Martin Brygmann er jo garant for noget sjovt. Og han har lavet rigtig meget forskelligt, og måske de fleste husker ham, det ved jeg ikke. Jeg kom bare til at tænke på Jesus og Josefine, da jeg hørte, det var Martin, der skulle være solist. Og vi får også lidt Jesus og Josefine. Aften er det hellige tre kongers aften, og dermed sådan officielt slut på julen, men det er jo langt fra slut med nytåret. Der er jo masser af nytårsfejringer, og en af dem skal det handle om nu. Jeg har fået besøg i studiet af Arne Plov, der er fra foreningen Music Halls. Det skal handle om nytårskoncert i Gudmehallerne. Det er næste søndag, altså den 15. januar. Godmorgen og velkommen til. Jo, godmorgen og tak. Og du må hellere lige selv fortælle, altså foreningen Music Halls, hvem er I? Jamen, vi startede som en sanggruppe, en dobbelt kvartet. Og det var i forbindelse med HK's store kulturarrangement her i Svendborg. Og vi skulle være backinggruppe til Stig Rossen. Og vi skulle synge noget musicalmusik. Og så skulle vi have et navn. Og så var der en, der fandt på, at vi skulle hedde Music Halls. Fordi det dækker en hel masse jo, både det, al musikken og musical og hvad har vi. Og det har vi så heddet. Men så for nogle år siden, så fandt vi ud af, at nej, vi lavede så meget med Four Jacks, så nu skulle vi hedde Four Jacks og Pigerne. Så det hedder vi nu. Men vi har altså dannet en forening, og det er den forening, der står som arrangør. Arne, jeg tænker det samme. Hver gang jeg har folk, der synger på besøgsstudiet, så tænker jeg, hvad er det der med at synge? Hvad er det, der gør ved folk? Fordi I virker altid så glade, jer, der synger. Hvad er det, det kan? Jamen, det er jo fordi sang, det giver, man bliver glad i låget. Og vi har jo, jeg vil sige næsten, det allerbedste, det er vores øveaftener, hvor vi øver, og vi har det bare så sjovt. Og jamen, det giver jo, og du ved godt, et smil, det giver jo 7 års længere levetid, ikke? Så selvom man ryger sig, og det tager 10 år, så kan man godt få lidt ud af det. Så det, jamen, det er bare, det er så godt at synge. Og du skal jo også, I skal synge nu her næste søndag den 15. Fordi allerede fra kl. 14 går I i gang med Four Jacks og Pigerne med, yeah, med at underholde, når folk begynder at komme til koncerten. Det er nemlig næste søndag den 15. kl. 15, at der er nytårskoncert. Og det bliver jo altså med Prinsens Musikkorps, og så i år Martin Brygmann som tårholder og vært. Det skal det handle mere om et øjeblik. Først er der god musik fra Top Gun 2-filmen Maverick. Det her er One Republic og I Ain't Worried. Her til morgen handler det om årets nyårskoncert i Gudmehallerne. Jeg har besøg i studiet af en af arrangørerne, Arne Plov. Og det er jo næste søndag, altså den 15. januar kl. 15. Men allerede kl. 14 begynder jeg at varme op med musik med Four Jacks og Pigerne. I år, der er det Martin Brygmann, der er tovholder. Ham vender vi tilbage til. Prinsens Musikkorps. Det er jo ikke første gang, du får besøg. Hvad er det, man kan glæde sig til ved den konstellation? Jamen, det er jo et top, top professionelt orkester. Og spiller rigtig, rigtig god musik. Og selvom det nu er et regimentsorkester, så har de jo et enormt bredt repertoire. De laver rigtig mange koncerter i løbet af året, både i kirker og alle mulige andre steder. Og det er meget bredt funderet. Og så er der noget med, at de lige har været på besøg i Washington, kan man sige, til deres egen pendant, nemlig US Air Force Band. Ja, det var jo lige nu. Det var sidst i november, de var over at besøge dem og lave koncerter sammen med dem. Og det er jo, jamen, Amerika er jo stort, og det er deres Air Force også. Og bandet der, jamen, de har jo egen YouTube-kanal, de har et studie og så videre. Og jeg sad faktisk hjemme i Gudme og hørte koncerten, da de spillede. Det var en af koncerterne, for det blev jo så streamet lige på stedet. Det var lidt sjovt. Og repertoiret, altså uden at vi skal snavsløre hele setlisten, men hvilken boldgade er vi over i? Jamen det er jo over i, Martin Brygmann er jo garant for noget sjovt. Og han har lavet rigtig meget forskelligt. Og måske de fleste husker ham, det ved jeg ikke. Jeg kom bare til at tænke på Jesus og Josefine, da jeg hørte, det var Martin, der skulle være solist. Og vi får også lidt Jesus og Josefine, søndag den 15. Oven i købet med en lokal gæstesolist. Og det er faktisk på Brygmanns opfordring, ikke? Ja, det er han har bedt om at få lov til at synge Jesus og Josefine et duet sammen med en lokal sanger, der hvor de nu giver nytårskoncerter. De giver i alt 9 nytårskoncerter her i januar. Og her på Sydfyn bliver det så Elin Løvig Thomassen, som er fra Stenstrup,
Der er præsten derude, Annie Løve Thomassen, som tidligere var i Gudbjerg. Så det bliver rigtig lokalt, det her. Og hvis man gerne vil med, hvordan køber man billetter til den 15. Jamen, det kan man gøre på www.billetten.dk. Og eller, hvis man ikke er så meget til det online, så kan man også komme op i handelskafeteriet. Ja, Annette, hun er der sådan midt på dagen, så kan man komme op i kafeteriet, og så kan man købe en billet. Og man er også velkommen til at ringe til mig, så skal jeg hjælpe. Og det er altså næste søndag, det er den 15. januar, det er kl. 15, der er nytårskoncert i Gudmanderne. Arne, tusind tak, fordi du kom og fortalte mere om det. Jeg tror, der er mange, der glæder sig. Og så god fornøjelse med Brygman og resten af kompagni. Tusind tak skal du have. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.